skal vi ud til en ulykke. Jeg varmer lige min stemme op. Så jeg kan råbe. Lige advaret nu. Er du klar, Jensen? Ja. Klar til ulykken? Der skete noget derovre. Løb! Løb nu, Helpang! Jeg kan se røg! Røg! Tyk mand. Der står mennesker derovre. Der står mennesker der. I hvert fald en næste gang. Nej! Nej, de er helt igennem! Nej! Er vi enige om det er Disney? Er det Disney? Hvad gør vi, Nielsen? Hvad gør vi? Pad flæk. Kom nu her. Gå tilbage! Gå tilbage! Hvor langt tilbage? Hey, så kom tilbage! Det er farligt, det der! Tag ham der med! Tag manden med! Så løber vi. Folk løber, I kan se folk, de spænder derover. Og de løber alt, hvad de kan for at hjælpe den omkomne person der, den nødstede. Det er en grim fisker derovre. Han ligner Sarsen. Folk, de skynder sig alt, hvad de kan her. Hvad skete der? Hvad skete der? Folk går helt amok. De går helt amok. Det kan ikke styre sig. Alfred! Bilen! Op i bilen! Hjælp dig! Hjælp dig! Er det okay? Så. Folk er omkommet alle steder. Hold lidt mærke til, hvor masser der står. Vi skal have noget hjælp herovre. Hey, Jensen! Man kan se, hvordan de skynder sig og hjælper de nødstedte. Jensen! Helt god tekst. Alle sammen, de løber over. Der kommer Jensen der. Han kommer spændende op. Spændende op til at hjælpe dem. Og Østergaard står parat. Han er klar til at kaste dem ud. Så er lige en og ryge det. I hovedet. Jeg tror, vi skal lade dem sidde, de her tag. Se helt stille. Den er et overblik af situationen. Der er så en, der spænder derind. Der er en, der spænder derind. Han skal hjælpe sin mor. Nej, min negle! Nej, ja, kom med her. Du tror, hvis du følger med. Han er også kommet Samling! rum til skade. Hvorfor tog I ikke nøglerne?